Føler du, at Tim har udnyttet dig? Ja, jeg føler, at Tim har udnyttet mig. Men jeg føler også, at jeg har udnyttet Tim. For efterhånden lang tid siden mødte jeg en musiker, der hedder Tim Skov. Du kender ham måske fra det her. Sang nummer 10! Tim mener selv, at det bare er et spørgsmål om tid, før han bliver verdens største musikstjerne. Selv hvis jeg blev lige så stor som IKEA i USA. Men nu har jeg fulgt ham i 4 år, og det store gennembrud er stadig ikke kommet. Kæft, hvor var det nederen. Og brug fucking stemme på det lort. Folk omkring mig har meget svært ved at forstå mine prioriteringer i, hvor meget tid jeg bruger med Tim. Jeg har aflyst bryllup, og jeg har aflyst konfirmationer. Jeg har aflyst en masse arbejde, sat alt på spil jo. Det er jo bare en prioritering, jeg har taget, som har sat så meget andet over styr, altså mit forhold til så mange mennesker. Men det er underligt, når du også er her. Det er, altså, sådan har det altid været, mand, når du er her. Det er som om, at så bliver det hele sådan lidt mere sådan lidt ligegyldigt på en eller anden måde, eller... Altså, bliver du irriteret, når jeg render rundt og sådan noget eller hvad? Altså, en smule. Men det er også, fordi jeg gerne vil have, at du får fanget noget, som er... Som repræsenterer det, du som føler. Jeg føler, jeg oplever, når du fucking ikke er der, mand. Det er jo det værste ved hele det her. Det er, at jeg tit nogle gange føler, at jeg ikke bliver fucking forstået, mand. Skal man ofre nogle af ens egne planer for at følge med i en andens planer? Rent privat og personligt kan jeg også sagtens forstå, at du ikke kan være med hele tiden. Men rent, hvad hedder det, kunstnerisk, kunne jeg godt tænke mig, at du bare var der konstant. Jeg har en dejlig kæreste, som hedder Frederikke, og vi har været sammen i lidt over 1,5 år. Når jeg så har brugt så meget tid med Tim, har du så nogensinde været sådan jaloux på ham? Altså... Ja, sådan lidt svigtet på en måde, måske mere det. Ja. Da vi sad nede i studiet der i går, så sagde han også sådan, joket med, at jeg er jo Lukas' reservekæreste. Det er jo rigtigt. Han er lidt din reservekæreste. Nogle gange så har jeg bare behov for at få en eller anden pause. Og nogle gange overvejer jeg at sige fra. Selvom jeg er fri til at sige nej, så føler jeg mig stadig sådan lidt... Nå, altså, du ved, at... Føler du, at du har tvunget mig? Ja, ikke tvunget, men du ved, der er jo en eller anden uskreven regel, en eller anden forventning. Ja, ja. Altså, i forhold til din kæreste har jeg, altså, sjovt nok, ikke skyggen af dårlig samvittighed overhovedet. Ja. Men det er også lidt sygt, jo. Jeg føler bare, der er dårlig samvittighed over hele linjen, og det trækker mig bare totalt ned, og giver mig lyst til bare at sige stop. Jeg har 100% udnyttet Lukas. Den ulige vægt, kan man sige, den er jo ikke holdbar overhovedet. Og det er sindssygt vigtigt for mig, at Lukas og mit forhold bliver lidt mere lige, og vi kommer lidt mere i øjenhøjde. Og jeg tror også, det der er nødvendigt for, at vi kan blive ved med at være venner. Igennem alle de spørgsmål, Lukas han har stillet mig igennem årene, der har jeg virkelig også fået et indblik i, hvor enormt usikker jeg egentlig er. Men jeg tror, jeg på et eller andet tidspunkt har taget en facade på, der har skulle skabe et eller andet skjold. Fordi det er lidt nemmere bare at tage en kasket på og lade, som om man er ligeglad med folks feedback. Og det er jo bare så ekstremt meget løgn. Jeg kan godt mærke, at jeg på ingen måde er klar til, at Lukas han skal smutte fra hverken projektet eller mit liv. Fordi det er et virkelig unikt forhold, vi har opbygget. Jeg tror heller ikke på, at du kan lægge det her projekt fra dig. Altså, det tror jeg ikke på. Der kan jo sagtens gå 2 år mere, før du står på Letterman. Ja, og hvad så? Jamen, jeg kan ikke blive ved med at lave det her i 2 år mere. Altså, hvad er det for en melding eller en udmelding? Altså, hvad fanden skal jeg bruge det til? Du kan ikke forvente den samme gejst at gå på mod, som jeg havde for 4 år siden. Den kan du ikke forvente. Og hvorfor? Fordi der er også andre ting, jeg gerne vil. Ja. Men altså, det er også det, jeg siger til dig, at hvis jeg synes, at vi skal lave noget sammen igen, så jo, forventer jeg da 100% det samme gå på mod og gejst. Ellers er det da bare fucking ud af vagten med det samme. For mig personligt, så er den her rejse ved at være på sin vej til endnu. Jeg synes, det er hårdt. Jeg er også bange for at miste en god ven, altså. Så derfor er jeg bare ikke særlig klar til at give slip på det intense forhold, Lukas og jeg, vi har. Min strategi fra starten har været at blive så god ven med Tim som muligt. For jeg vidste, at det var måden for mig at få det, jeg har brug for til min film. At Tim ikke passede på sig selv, men stolede fuldt og fast på mig. Og det har sgu virket. Så ja, jeg har også udnyttet Tim.